Sig så, hvem der ejer. Mads han er røget op i tarmene, mand. Det er ikke sygt, det lugter så. Efter den godt, Katja. Vi lavede det om til en mandeteratorium. Nej, det var Katja. Det er selvfølgelig ikke engang bedre. Det var om til en mandeteratorium, det her. Jeg sætter mig der. Du prutter ikke, Mads. Ej, kommer nu. Løfter benet. Ej! Det lød bare så. Det lød som vand, Mads. Hold lige kæft. Nej, det kunne. Mads, hvor er du klar? Det dufter så godt. Hvis du bliver med at være flot. Ulækkert, Mads, for helvede. Man har nok fået renset det der tarmsidst, Mads. Det er 2 mere. 3. For helvede, Mads, stop. Mads, stop. 4.